Dette er en lækker og velsmagende version af et franskbrød med en frisk smag af rød peberfrugt. Til opskriften skal du bruge rød peberfrugt, æggehvide, proteinpulver og mandelmel. Start med at vaske den røde peberfrugt og hak den herefter i mindre stykker. Kom den herefter i en blender og tilføj æggehviden, proteinpulver og affættet mandelmel og bland det hele godt sammen. Kom bagepapir i en bageform og hæld dejen deri. Bag nu dejen i en forvarmet ovn ved 160 grader i ca. 60 minutter. Lad herefter brødet køle af, og det er klar til servering. Velbekomme!